God dag, YouTuber. Velkommen til. Jeg holder ferie. Jeg har læst min datter af op på min forældres bopæl. Og så selv smuttet ned i deres sommerhus for lige at tage en slapper. Fordi det synes jeg, jeg har brug for. Kom lidt væk fra alt muligt og alt det, man kender. Og bare kom væk. Ud og slappe af. Ha' lidt afslapning, ja. Det er nok det, jeg har tanke til, tænker jeg selv. Lige pt. Der er jeg i en periode, hvor jeg har lidt svært ved at finde ud af, hvad delen jeg egentlig skal filme og vlogge. Og så er jeg inde i en periode, hvor jeg har svært ved at tage kameraet frem, når der er rigtig mange mennesker til stede, eller bare mennesker til stede i det hele taget. Og det er jeg lidt ked af, for det har egentlig... Jeg tror, jeg har overvundet den skræk. Det lader sig ikke til at være tilfældet. Og jeg synes altså, at jeg var i Dyr Sommerland her i forgårs. Jeg tror, det var mandags, og vi har onsdag dag. Mig og min datter var i Dyr Sommerland, og jeg tror, jeg har taget kamera med, jeg har taget lyd med, jeg har taget ditten og datten med. Det er ligesom om kameraet kom ikke op i tasken, der blev ikke lavet nogen klip, der blev ikke lavet noget som helst overhovedet. Jeg overvejede sådan lidt at sætte mig ned og snakke med jer, og så løfte de her ting her, som jeg er på vej til måske at gøre nu. Som jeg heller ikke rigtig har fået tænkt igennem, hvad det egentlig er, jeg præcis skal snakke med om at løfte og så videre. Jeg tror ikke, jeg er ved at brænde ud. Jeg tror ikke, jeg er ved at være færdig på YouTube. Jeg ved ikke, hvad det er helt præcis, der gør, at jeg ikke filmer. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det er, der gør, at jeg ikke får lavet noget. Jeg har den her situation, hvor jeg igen går og tænker på at lave mit kreative værelse om og inddrage noget mere af stuen, for at de sidder og lave sådan et form for news-studie, eller et studie, hvor jeg bare kan komme ind, og så har jeg min grøn skærm kørende klar. Så jeg skal sådan set bare tænde for noget lys, og så sætte kamera op. Det med, at jeg skal have lyset fra den ene side af mit skrivebord til den anden side af mit skrivebord, det har jeg fundet ud af, det giver sådan set en masse, ikke frustrationer, men... Det bremser mig i et simpelt, enkelt, hurtigt klip, som kunne have gjort et eller andet klip, som jeg arbejdede på, eller gjort det bedre. Gået ind og forklaret nogle ting og sager, som jeg måske har haft behov for at forklare, hvor jeg så måske har bare valgt at gøre det på skrift i stedet for. Ja, jeg er i en situation et sted, jeg ikke rigtig kan finde ud af, hvad filen det her det egentlig går ud på. Og jeg var altså glad og begejstret, for nu er jeg lige startet på dansk. Yeah, fedt! Men det er ligesom om, jeg får bare ikke filmet, jeg får ikke vlogget det, jeg gerne vil, jeg får ikke gjort det, jeg gerne vil, jeg får ikke optaget det, jeg gerne vil. Personligt så er jeg ked af det, at det er sådan, og det kører sådan. For det har aldeles ikke været min tanke. Min tanke det har været, at nu skal der bare ske noget, for nu er det dansk. Jeg går om blandt danskere. Danskere, de kan være fuldstændig ligeglade med mig, og jeg kan være fuldstændig ligeglade med dem. Det troede jeg bare. Der er bare ikke noget til nu. Det er faktisk... Jeg har selv fundet ud af, når jeg er sammen med andre YouTubere, så min ligegyldighed over for andre folk og deres mening er langt større, end når jeg sådan skal gøre tingene alene. Når jeg skal gå alene, og filme alene, og vlogge alene, og gøre tingene alene. Nu lader jeg mærke til, at jeg har været sammen med Galaxy-gruppen to gange. Der havde det ikke nogen betydning for mig overhovedet, at der var andre mennesker omkring os. Jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg filmer bare, taler bare, gør mine ting med mit kamera. Uden at tænke over, hvad andre folk, hvordan de ser på det og sådan noget. Men det er nok det der med, at du er mere end én, der går og gør det. Og det virker måske lidt mere acceptabelt. Og det er lidt ked af, at der skal det til, for at man ligesom kan sige, det du kan godt gøre det offentligt. Og nu er det ikke sådan, at jeg omgives eller bor i nærheden af nogen af dem her. Altså, den nærmeste, han bor 100 km væk fra mig. Og han vlogger heller ikke rigtigt. Altså, han går og laver klip derhjemme og fortæller om, hvordan ugen den er gået og sådan noget. Men igen, det behøver jo heller ikke nødvendigvis at være folk fra Galaxy-gruppen. Men det kunne bare være fedt at have nogen, der sådan arbejder sammen med, og man ikke føler sig helt alene omkring det her. Og man ikke tager ud i Dyrs Sommerland. Eller Dyrs Sommerland, ja. Og så render rundt med kameraet fremme. Det er ligesom det, jeg tager afstand til at gøre. Jeg er helt vildt ked af det. Det kan ikke passe. Det er det der med, at man bliver kigget skævt til, eller folk de siger, ej, er du YouTuber? Og som regel, når folk de siger, at du er YouTuber, så det første, de tror, det er, at du enten streamer, eller du gamer. Ligesom der eksisterer bare ikke andre typer YouTuber for dem. Og det synes jeg er mærkeligt. Fordi der er stadigvæk vlogger, der er stadigvæk rejsevlogger, der er stadigvæk folk, der tager ud og undersøger nye ting, og folk, der unboxer en delens masse og lever højt på det, og så er der tech-folk, der også laver deres, og det er heller ikke gaming. Men ligesom gaming, det er bare det eneste, der eksisterer i Danmark, og dem, der er størst. Og når jeg så står her med mine 30 seere på min kanal, så er det ligesom, eller undskyld, 29, fordi vi er tæt på de 30. Så ligesom om folk, de kan ikke rigtig finde ud af det her. Spiller du ikke? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Men nu overvejer jeg sådan set at begynde at spille også. Ikke for at tilfredsstille andre, men fordi jeg har nogle spil, jeg gerne vil spille. Og det er længe siden, jeg satte mig ned og sådan rigtig gamet. Og nu har jeg købt en PS4, og den har faktisk stået stille, lige siden jeg købte den. Nej, jeg spillede på den en gang. Og det var for at teste et spil, om det virkede. Og hvordan setupet inden med lyd og alt sådan noget, det var. Og da det ligesom overstod, så var det det. Jo, jeg gamede det også her i weekenden med min datter. Men derudover så har jeg ikke rigtig gamet. Det er lidt... Det er sådan lidt til hvert fald. Altså. Frustrerende.
Jeg ved ikke, om det her det er en god heart-to-heart, fordi jeg har ikke ligesom et spektrum, hvor jeg ligesom kan sige, det her vil jeg gerne snakke mere om, det her vil jeg gerne snakke mere om, det her vil jeg gerne snakke mere om. Det er taget direkte ud af posen, direkte fra hjertet. Der er intet, der er planlagt her. Sorry. Så vil jeg smutte igen. Forældres sommerhus, hvis du undrer dig over baggrunden, er hernede på ny. Sidste gang, det var over, fordi vi var over til Holst eller grillfest. Det er dansk, vi snakker her. Vi snakker dansk, så det er grillfest. Det er Brian, det er Danish Brumbass, det er min kanal. Det er Roger over and out. Eller, den er modtaget over og ui. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Moin. Og det giver selv ikke mening med den slutning, det er jeg godt klar over.